Yeah. Jeg er på toppen af Kanchenjunga, verdens 3. højeste bjerg. Det er så sindssygt at være her. Jeg er også den første dansker til at stå her. Og jeg har det sindssygt godt sammen med Fasange. Vi har bare knoklet igennem i nat. Vi startede klokken 9:30 og har været i gang lige under 9 timer. Og var i traffic jam på 1 time. Så klatretid er 8 timer. Maxi-team, som jeg har gået med, er stadig nede bag os. Jeg er så stolt og glad, og jeg har det pissefedt. Jeg spiller mig så stærk, og jeg har brugt ild på vej op, men jeg har det godt lige nu. Vi tager ild på igen, og så er det bare nedad. Lid og hvile i camp 4, og så kan vi ned til camp 2. Tusind tak til alle jer, der har fulgt med. Alle jer, der har troet på mig, støttet mig. Hold kæft, hvor skal I alle sammen have verdens største tak uden jer, for det har heller ikke lykkes. Jeg er yderst taknemmelig og nyder det her så fedt meget. Min egen team brugte 20 timer på heroppe, så klatretid 8 timer.